de basale ting, og så... var det en ender på? Wow, hvad laver du her? Gå væk. Gå væk med dig. Vær hilser alle sammen, og velkommen til noget Egg Wars. Der er en kæmpe giraf. Når vi skal spille noget Egg Wars, fordi det har jeg ikke rigtig spillet før, og jeg så, der er kommet solo mode, så det skal vi lige prøve. Og derefter, så kan vi prøve noget team mode måske. Vi tager den der bane, og så går vi i gang. Okay, i den her bane, der er der 8 spillere. Og hvis jeg kender spillet korrekt, så vil der være nogle generators. Der er en iron generator der, og en guld et eller andet sted. Måske også en diamant. Der er noget med, hvis man skal have diamant, så skal man faktisk ind på midten og skaffe det, fordi man kan ikke bare få det på sin ø, desværre. Men nu må vi se, hvordan det går. Jeg håber ikke, jeg er alt for dårlig. Der er noget iron der. Så skal vi lige finde ud af, hvad det første, vi skal købe af ham der, vores villager er. Vi kan lige starte med bare at stå her. Måske samle noget iron. Det mest basale, man skal have, det er jo faktisk... ja, et sværd for eksempel, vil jeg tro. Og... noget armor også. Hey, men det er endda enchanted, mand. Det vidste jeg ikke, det var. Nå, det siger vi da ikke nej til. Sådan. Så er vi allerede godt kørende med noget armor der. Det tager vi lige på. Nu er vi helt lyserøde. Skal have noget mere iron. Hvad kan vi købe af ham her? Vi kan købe nogle blokke. Dem tager vi lige nogle af der. Godt. Og så skal vi have... ja, vi kunne faktisk lige dække vores æg til her. Dut. Bare sådan, så der ikke er nogen, der lige kommer og tror, at de kan dræbe vores æg. Det ville da ikke være særlig godt. Det er vigtigt, at man også lige holder øje med de andre, fordi der kan... der er en, der bare stormer ind på midten. Der kan jo altid være nogen, der forsøger at komme hen på ens ø meget hurtigt. Og det gider vi sgu ikke. Det kan være, at vi skal have et lidt bedre svær. Kan vi få det? Det har vi ikke engang nok guld til. Så tager vi lige noget mere her. Bare en til. Please, kom nu. Det kan også være, at vi skal... vi opgraderer den lige i stedet for, fordi så får vi det hurtigere. Ved hvad, jeg tror faktisk... jeg tror, jeg vil prøve at gå ind på midten. Nej, det kan jeg jo ikke uden et svær. Hvad tænker jeg på? Det ville da være dumt. Okay, lad os se her. Vi tager bare et stensvær. Det går nok. Godt, og så... noget mad også. Der kan man bare se, altså det her, det er ulempen ved ikke at have øvet sig, inden man optager en video, ikke? Man glemmer sgu nogle gange lige, hvad man skal have. Godt, nu har vi det hele, tror jeg. Vi skal også have en pickaxe. Dumme mig. Sådan der. Godt. Lad os gå ind på midten og se, om vi ikke kan skaffe os selv noget diamant. Sådan der. Der er noget diamant. Nu kan jeg ikke huske, hvor meget diamant man skulle bruge for at opgradere sin generator. Eller sætte den i gang. Der blev jeg forskrækket, mand. Jeg synes virkelig, det er svært at ramme ting i det her indeni. Hvorfor rammer jeg ham ikke? Godt, jamen de kan bare lige stå og gøre det der. Ved I hvad, vi smutter tilbage på midten. Eller på vores egen, hedder det. Og vi tager lige det her. Sådan der, bare lige så de ikke kommer over på vores ø. Ja, det kan de nok godt, hvis de bare sætter nogle blokke, men... nå, nu må vi se. Nu tror jeg, at vi har nok diamanter til at sætte vores generator i gang hernede. Har vi det? 5 diamonds, smukt. Godt. Nu er vi i gang. Kan I mærke det? Okay, så skal vi have noget. Ja, hvad skal vi have? Vi skal måske have et lidt bedre svær. Et iron svær, det kan jeg godt lide. Godt. Vi holder lige øje her. Der kommer ikke nogen. Og så skal vi faktisk også lige have en chest, sådan så vi kan sætte vores ting, som vi ikke skal bruge i. Og så når vi... nu går min tastatur amok. Den kan ikke stå der. Godt, så kan den stå der. Dut ind med det der, og ja, det er faktisk nogenlunde det. Hvad kan vi købe for diamant? Vi kan eventuelt købe... sådan en der, den kunne vi godt bruge. Godt, så kan vi tage den der af. Gør den store forskel? Ja, det gør den faktisk. Så er vi lidt bedre beskyttet. Guld. Kan vi opgradere den måske? 10 diamond koster det. Nej, det gider vi sgu ikke lige nu. Vi skal have en pickaxe til at dræbe obsidian. Fordi hvis folk har dækket deres æg ind i obsidian, hvilket vi faktisk også lige burde gøre, så kan vi ikke komme til, med mindre vi har diamant. Så vi køber lige noget obsidian her. Det koster vist 10 guld per styk. 1, 2, 3. Nej, det koster meget mere end det. Eller mindre end det, hedder det.
tager lige en til. Der. Hold øje. Der kommer ikke nogen. Der er bare æg over det hele, der går i stykker. Hvor er mit æg egentlig? Nå, det har jeg dækket til der. Dut, dut. Dut. Og der. Sådan der. Godt. Nå. Vi glemmer helt. Vi har noget, vi har noget diamant hernede. Og det var kun to. Jeg ved, om de despawner, sådan så jeg ikke noget at tabe dem, der var spawnet. Okay. Lad os lige tage et overblik her. Vi er... Hvad for et hold er vi egentlig? Vi er lyserød. Meget mandigt. Selvfølgelig er vi lyserød. Og der er fem hold tilbage. Ud fra yellow, der står der sådan en kryds. Det ved jeg ikke, om det betyder, at de er døde. Nå. Hvad skal vi have her? Skal vi have noget mere mad? Nej, guldæbler forresten. Det kan vi da godt bruge. Det har jeg set, det spiser alle andre. Så vil vi også gøre det. Skal lige have nogle flere blokke måske. Det kan man altid bruge. Sådan der. Og ind med noget af det der. Godt. Det vi gør nu, det er at vi hopper ind, stjæler noget diamond. Og så går vi hen og opgraderer vores egen. Og nu skal jeg jo lige huske, at jeg har fjernet de her blokke. Sådan der. Ned med os. Hurtigt ind, hurtigt ud. Okay. Der var noget der. Er der mere? Der var noget der. Godt, godt, godt. Så skynder vi os hen på vores ø. Nu har vi masser af diamonds. Tak til dig. Og ind der. Hurtigt op. Det værste der kan ske, det er hvis vi bliver dræbt og vores æg går i stykker. Men som det ser ud nu, så er der kun én vej hen til vores ø. Nemlig her. Så det kan ikke gå så galt igen. Vi hopper ned her. Og så opgraderer vi. Yes. Det var dejligt. Hvad kostede det? 25 at opgradere igen. Okay. Lige nu, der går det ret godt, vil jeg sige. Men vi skal stadig huske på, det her er altså kun en af mine første gange, jeg spiller Egg Wars. Og det er meget muligt, at vi ikke vinder. Det er faktisk mere sandsynligt, at vi taber, end at vi vinder. Fordi der er jo rimelig mange, man er oppe imod, ikke? Men vi kan i hvert fald købe nogle sko her. Sådan. Så er vi i hvert fald nogenlunde beskyttede, kan man sige. Og vi har al vores gamle armor. Hvis vi skulle dø, så vi bare lige hurtigt kan tage det på. På med det der. Godt. Vi går lige helt amok på det her æg. Med obsidian blokke. Dut. Dut. Og måske også lige herop. Dut. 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 Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig en til der, men nej, det går nok. Okay. Der kommer ikke nogen endnu. Nej, den er meget dejlig. Hvad kan vi mere gøre? Altså, jeg ved ikke rigtig hvad. Vi har godt armor. Det kunne være, at vi skulle prøve at se, om vi kunne få noget bedre armor. Nej, det er sgu for dyrt. Vi skal ned til vores diamanter og se, hvor langt den er kommet. Okay. De despawner simpelthen. Så jeg har misset en masse diamant. Jeg troede godt nok, de ville være der længere tid. Vi prøver bare lige at se, hvordan landet ligger herinde. Der er fire hold tilbage her under mig. Og en af dem er... Nej, gul er død. Blå derovre. Det kunne være, at vi skulle prøve at smutte hen til ham. Det skulle lidt svært, det her. Den var jeg ikke helt beredt på, at vi ville være i sådan en situation, hvor alle bare går for sig selv. Men så igen, altså... Jeg tænker lidt, at det bedste vi nok kan gøre, som jeg også har sagt en gang, det er at vente på, at vi har vores diamanter, og jeg skal lige huske at tage dem, inden de despawner. Vi kan stå her og samle alverdens diamanter, så vi kan købe det bedste gear, og så tager vi sådan en slutrunde, hvor vi bare går ind på midten, eller prøver at ødelægge folks æg, og så prøver at dræbe dem. Lige nu, der kan vi jo ikke være sikre på, at de andre de har, har dårligere ting end os. Så jeg tror bare, at jeg vil samle nogle diamanter, og så ser vi, hvordan landet ligger, når jeg er rig. Okay, godt. Okay, nu har vi ventet lidt, og jeg har fået nogle diamanter. Nu er vi faktisk klar til at købe de basale ting, og så... var det en enderpearl? Wow, hvad laver du her? Gå væk med dig. Han brugte lige sådan en enderpearl til lige at komme hen til min ø.
Hvis jeg ellers bare lige kunne dræbe ham, ville det være super rart. Hvis du lige kan dø, han står bare og flækker mig med en buerpil. Han kan ikke gøre noget. Jeg har dækket mit æg ind i Obsidian, så... Det er sådan rimelig godt, kan man sige, men What? Okay, der døde mit æg lige. Hvordan døde mit æg? Er det ikke kun ham på øen? Med mindre timer, altså... Jeg så bare ikke, der var en anden på min ø. Nå. Jeg spiser lige sådan her sygt æble. Han har lige dræbt mit æg, og jeg ved ikke hvordan. Altså, jeg stod og slog på ham samtidig, så jeg kan ikke helt forstå, hvordan han kunne dræbe mit æg. Det gav jo ikke nogen mening, jeg havde dækket den ind i alt. Ej, det er sgu lidt mærkeligt. Nå, men som I kan se her, så har jeg samlet alt muligt. Prøv lige at se de der pile. Nu skal jeg lige passe på her. Det kan jeg ikke lige forklare. Det kan være, jeg ikke lige så, hvordan han gjorde det, men nu er mit æg i hvert fald gået i stykker. Vi er tre spillere tilbage. Og jeg har samlet noget godt armor, jeg har købt en bue. Men jeg ved ikke, hvordan han dræbte mit æg. Det skal jeg ikke kunne sige. Nå. Det er som det er. Vi har jo ikke tabt endnu. Men der er en rimelig god chance for, at vi ikke vinder. Men nu må vi se. Det kan være, at de skal købe nogle sko her. Inden han kommer. Der. Der smider lige diamanterne. Tager lige skoene på. Ind med de gamle. Vi behøver faktisk ikke lægge ting derinde mere. For vi kommer ikke til at bruge den der kiste her. Fordi hvis vi dør, så respawner vi ikke. Hvilket vi har gjort de andre gange. Jeg tror, jeg køber en... vi skal jo faktisk lige bruge diamant til det. Vi behøver ikke længere beskytte vores æg. Fordi det er ligesom dødt. Hvilket er lidt ærgerligt. Men hvis vi kan dræbe de andres æg. Og dræbe dem bagefter. Jeg tror godt på, at vi kan gøre det. Så er vi ikke helt fortabte. Vi tager lige dem her. Der. Så har vi altid vores æbler klar. Okay, vi skal lægge en strategi. En god strategi. Men så igen. Den strategi, jeg lagde før med at vente. Det har de andre jo også gjort. Så de er faktisk lige så gode som os. Rent armormæssigt og sådan noget. Nå. Jeg skal lige finde ud af, hvad er det, jeg vil egentlig. Jo, jeg synes, det kunne være en god idé, hvis vi køber en bedre bue. Vi skal bare lige have penge til den bedste bue. Den koster 25. Okay. Vi skal have 25 diamanter i alt. Dem tager vi lige herned for at se, hvor mange vi har. Og der var 26. Fint nok. Vi køber den bedste bue, og så går vi altså bare i krig. Vi skal lige sikre os, at vi har pile. Jeg har købt de her pile, som gør, at de bliver langsommere, hvis man skyder dem. Så nu må vi se, om det virker. Den der pil, den kan vi ikke bruge. Eller bue. Den kan ryge derud. Dut. Godt. Jeg tror som sådan ikke rigtigt, der er mere, vi kan gøre nu. Nu går vi herover. Håber ikke, der er nogen, der kommer efter os. Hvordan kommer vi derover nemmest? Ah, okay, så skal vi udenom her, eller hvad? Der. Gul. Vi går til gul. Ej, det kan vi forresten ikke, fordi han har fjernet broen der, kan jeg se. Den er ikke helt færdig, den bro. Jeg tror faktisk, vi går på vores egen ø igen. Og så, der var nogen, der opgraderede et eller andet. Når vi er over på vores egen ø, så bygger vi en bro over til den der ø, og så kan vi gå over til ham der. Det er det eneste, vi kan gøre, ellers så slutter spillet aldrig. Vi kan lige gå ned og tage nogle diamanter. Sådan der. Kan vi forresten opgradere den igen? Nej, den er helt opgraderet. Okay, nu går vi over på den der ø. Og så må vi se, hvordan det går. Okay. Så må vi bare håbe, han ikke skyder os. Og chancen for, at han gør det, er meget stor, så I skal ikke blive triste, hvis det sker. Jeg kan dog ikke helt love jer for, at jeg ikke bliver trist. Jeg tror lige, vi holder øje her. Ah, okay, det ser fint ud. Ja, nu er han der. Der kan I bare se. Slap af. Wow. Og vi ramte ham rent faktisk. Okay. Ham kan vi så ikke gøre så meget ved. Jeg håber ikke, de der to, de spiller sammen, fordi de skriver et ord, der hedder sammen nede i venstre hjørne, kan I se.
Jeg ved ikke, om det betyder sammen på deres sprog, sådan så de vil time imod mig måske. De nævnte også mit navn lige før, så jeg. Der står en derovre, det er vist bare blå. Han prøver at ramme os. Ham den røde ved jeg ikke lige, hvor jeg er. Ja, vi tager springet. Han må ikke ramme os. Det er meget vigtigt, at han ikke rammer os nu. Nej, det er uhyggeligt det her. Okay. Og nu siger de, hvor jeg er. Det er super. Det er meget fair. Hvis de to, altså jeg føler lidt, jeg er den eneste der overhovedet vil kæmpe her. Fordi de står bare på deres ø. Hver deres ø. Og leger. Men deres leg, den er altså ikke særlig sjov. Jeg synes ikke, deres leg er sjov. Min leg er sjov. Vi skal da lege herinde på midten. Kom nu, gutter. Altså, kom nu. Der er en gris. Er det ikke en gris? Den er meget sød. Okay, ved I hvad vi gør? Jeg tror... der er rent faktisk en der. Ned med dig. Sådan. Det nyttede så ikke rigtig så meget, fordi han... hans æg er jo dødt, kan man sige, ikke? Så... Men vi kan prøve at... Kom hen til ham. Jeg ved ikke, om han har buerpil lige nu. Ah, kom nu. Jeg skal lige kunne derhen. Kan vi det? Det gør vi. Nu tager vi chancen. Nu løber vi hen. Dø. Han har ikke noget som helst. Sådan der, han er død. Vi skal lige ind. Han er bare gået totalt amok med sit obsidian her. Kom nu, der var en. Au. Dø lige med dig. Vi er lige nødt til at komme ind på hans æg her. Kom nu. Æg. Nej. Spiser lige sådan her dejlig en. Du kan lige dø der. Sådan. Vi er lige nødt til at komme ind til hans æg her. Hvor er han? Hvor spawner han henne? Hvorfor dør han ikke? Nå, okay, der er nok sådan noget protection lige i starten, når man spawner. Sådan. Come on. Ej, jeg skulle have købt noget obsidian, kan jeg mærke. Problemet er, jeg ved jo overhovedet ikke, hvor hans æg er. Ej, dø nu. Og nu siger han hjælp, som om de timer. Problemet er, hvis de timer, ikke? Så er det værst for dem selv jo. Fordi... Så vil jeg jo bare rapportere dem, kan man sige. Det var meget farligt, det der. Det vil jeg ikke gøre igen. De timer. Simpelthen. Det er det, de gør. Ham der er blå, og det er ikke hans ø, jeg er på. Jamen, det er jo rart. Nu har jeg jo en optagelse af de timer, ikke? Det vil sige, at jeg kan faktisk bare rapportere dem, og så bliver de bandet. Håber jeg. Teknisk set, jeg synes, hvis man er alene tilbage med 2 timer, ikke? Så synes jeg, det svarer til at have vundet, fordi man kan ikke vinde over 2 timer. Det er i hvert fald meget svært. Og jeg ved godt, de får mig nok lige om lidt. Jeg er bare lige nødt til at dræbe ham der, altså. Dø nu med dig. Hvor blev ham den anden af? Han er der. Og han har ramt mig med sådan en slowness ting. Dø nu for delen da. De strækker den unødigt ud altså. Der døde jeg. Jamen det var ærgerligt. Der var ikke noget at gøre. De teamede. Og ved I hvad vi så gør? Vi rapporterer dem. Jeg vil sige tusind tak fordi du så med på den her episode ned Egg Wars. Næste gang, der kan det være, at vi er lidt bedre, og hvis vi er heldige, så kommer vi op imod nogen, der ikke teamer med hinanden, hvilket man ikke må i solo mode. Håber du kunne lide videoen. Vi ses næste gang. Farvel.